og legetøj. Jamen goddag alle sammen. Vi har bygget sådan lidt af hvert her. Hvad har du bygget, Jack? Det er bare, at der er nogle kænge, så er de stoppet. Så er de stoppet her. Der er et togspor her. Der er bygget noget her. Hvorfor er det for? Skal det Bjørnes hus? Ja, er det Bjørnes hus? Og det er stationen, der siger, at de kommer havnet. Det er rigtigt, ja. Det er Bjørn her, ja. Han vinder lige på nogle mennesker. Ja. Og skal vi skal snakke med ham. Ja, hej. Hvad går det med dig? Og for, han har hans venner med. Han har sine venner med? Okay, ja. Og så har vi her, hvem har vi her? Robin. Og brandmanden, som de bruger Hobbit op i huset. Okay. Hvad har du med at bygge i dag? Jeg har også bygget en legeplads der. Okay. Ja. En legeplads i havet. I havet? Og så er der en lille fisk, der hopper op. Ja, jeg gider ikke. Jeg vil lege på legepladsen, siger fisken. Men den holder stadig pause. Den holder pause, ja. Så vi skal filme det nu. Ja, så går vi over til hovedshowet. Med Gurli Gris og den store dinosaurus. Vi kan se, der er en stor dinosaurus her. Og her er Kaptajn Amerika skjoldet, fordi han har været med til at bygge det her sted her. Julemanden er her og ridderen. Og så har vi her. Hej alle sammen. Hvad skal I? Vi skal ud og se dinosauren, så vi er på vej på tur. Okay. Bjørn skal med. Skal Bjørn med? Okay. Jeg skal lige stå sådan lige bare en af sang der. Bjørn skal med. Vi er her nu. Vi skal på tur. Ja. Og den her drejer rundt her. Ja. Så er vi tilbage igen her. Så er vi tilbage her. Ja, grisen går ind her først. Kom så alle sammen. Ja. Så kravler vi op her. Vi går op, og så ser vi, hvordan det går med dinosaurusen heroppe. Ja, og vi tager lige en fisk med på vejen her. Ja, her er dinosaurus her. Du kan få en fisk. Ja, værsgo. Sådan. Flot. Spiser fisken. Kan du ud? Det var godt, Bjørn lige hjalp til her. Ja. Yeah. Hvordan, hej Gurli Gris, hej. Hvordan har du fanget den her store dinosaurus deroppe? Ja, det er jo det. Det er fordi, at jeg har et hemmeligt våben. Jeg har dyret Malle her. Malle. Og Malle kan simpelthen nedlægge alle dinosaurus her. Vi skal lige have en demonstration, ikke? Og her har vi Malle, og her har vi dinosaurus, ikke? Ja. Så kommer Malle. Sådan. Kan du op i fængsel igen? Ja. Så Malle er meget effektiv. Ja, det er jo det. Det er jo det. Ja. Jeg synes bare, Bjørnet vandet. Ja. Og du, Gurli Gris, jeg har også hørt, at du kan spå andres fremtid. Simpelthen. Så vi skal lige lave forsøgskaninen her. Så vi skal lige have Rotten og Rotti frem her. Hej. Ja. Jeg skal lige over og betale nogle penge herovre. Dybt. Kasseoprette 1000 kroner, sådan der. Og så går vi lige over til grisen. Tak. Godt. Ja, men jeg er klar til eksperimentet. Jeg skal se, om Gurli Gris kan hjælpe mig med, hvad der sker i fremtiden med mig her. Så jeg lægger lige her på briksen. Nå, Rotti. Velkommen til Gurli Gris fremtidsforskningsinstitut. Og jeg kigger lige ind. Jeg kan jo, altså fordi jeg skulle lige have et stykke af dit tøj her, så kan jeg nemlig se ind i fremtiden, hvad du gør her. Så.
Jeg kan nemlig se, jeg er rigtig god. Jeg er en god spåkone, kan man sige, ikke? Så jeg spår i morgen klokken 7:20, så ringer dit vækkeur. Høj, hvor spændende. Der kan man bare se, siger Rotten Rotty. Det ringer i morgen klokken 7:20, siger han. For han er sovet tidligt. Ja, han er kommet op tidligt, ikke? Ja. Han laver morgengymnastik. Ja. Og ved du hvad, Rotten Rotty? Klokken 9:45, siger din mave. Hej, Rotten Rotty, jeg er sulten. Jeg skal have en pære. Og klokken 10 om aftenen. Og robotten siger, at den siger, at den kan spise bjørnet. Ja. Klokken 10 om aftenen kalder din seng. Rotty Rot! Rotty Rot! Kom og læg dig! Ej, det er fantastisk. Fantastisk. Jeg glæder mig til at have en rigtig god dag i morgen, hvor jeg kan spise og gå i seng. Det er jeg glad for, at du fandt ud af det her. Den næste. Jeg hedder Donald, hej. Drengen Donald, han skal også lige forudses, hvad sker her. Nå, Donald, jeg har noget andet til dig her, jeg kan se. Jeg har også lige taget et stykke tøj her for dig. Jeg kan se i morgen, Donald, så kommer du i børnehave. Og så bygger du en mur. En stor mur. Fordi de små børn må ikke komme ind på den anden side. Og tage de små ting. Vel? Så du bygger en mur, det er det, jeg kan se. Og så slukker du alt lys i hele børnehaven. Fordi der er nok lys i hele verden. Au. Og så kan jeg se i børnehaven, du spiser alle bollerne. Ja, det kunne jeg godt finde på. Og så skal alle synge. Vi elsker Donald. Vi elsker Donald. Som roværd. Far, det pjonnet lige med læge. Ja. Jamen, jeg er rigtig glad for dig, Gullegris. Du får lige penge igen. 7.000, værsgo. Sådan. Øj, det er godt. Så er vi julemanden. Ja, jeg venter på at blive spået her. Så. Yes. Så vi lægger os lige ned her i og så finder vi ud af. Hej julemand, jeg tager lige noget af dit tøj her. Jeg tager også lige din pengepung, hvis du ikke har noget imod det, lille julemand. Nu skal du høre, julemand. Så jeg kan spå, at du kommer ikke til at have noget at lave særlig meget de næste 9 måneder. Men jeg kan se, at når det bliver december, så kommer alle nisserne og siger til dig, nu skal vi lave julegaver. Og så laver vi en masse julegaver. I laver en masse julegaver. Og når den bliver den 24. så kan jeg se, at de har pyntet op på et træ med en masse guirlander, og der er en stjerne på toppen. Og du afleverer en masse julegaver til en masse børn. Faktisk kan jeg se, at det er 8.155.000, vi er oppe på her i år. Det kan jeg tydeligt se. Det kan godt være, at jeg tager fejl med en, men det er vel okay. Så. Men det kan jeg se. Så jeg har set din fremtid. En lys fremtid er i vente. Tak skal du have, Gullig Gris. Tak skal du have. Jeg er julemanden, og jeg glæder mig til jul. Nej, bjørnens tur nu. Ja. Nej, og så har vi ridderen. Ridder Arthur. Hej, jeg er ridder Arthur. Jeg lægger mig også lige ned her. Jeg vil også gerne lige ind i krystalkuglen her og se, hvad Gullig Gris har at sige. Jamen, hej, ridder Arthur. Nu skal du høre. Jeg kan se i morgen, så kommer du til at gå forkert. Efter du har købt bærebrød, så kommer du til at gå ind i en tidskapsel, og så bliver du sendt tilbage til fortiden. Og der møder du en masse andre riddere, og så går I ud og dræber en drage. Dragen Ingolf venter ude på marken ved den høje blomst, og det lille ymer, som er blevet malket af koen fattig, og så kan I dræbe dragen igen, fordi den har altså 2 hoveder. Så det er det, jeg kan se, der kommer til at ske i morgen. Jo, jeg glæder mig! Eventyr i morgen er en hemmelig portal. Tidsportal, ja, sådan der. Oh.
ja. Hvem skal vi med at spå her? Kaptajn Amerika, ja. Fordi Poncho lige med. Ja. Er det Bjørn også? Okay. Kaptajn Amerika, læg dig ned hurtigt. Vi skal spå, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Jeg kan se, at du er sammen med Iron Man. Og Iron Man, han klarer den ikke, desværre. Fordi der er en eller anden stor mand, som smadrer halvdelen af jorden. Ja, men jeg overlever. Det er det, du kan se. Det er vigtigt, jeg overlever. Ja, yeah. Sådan skal det være, Gurli Gris. Jeg skulle bare lige høre det, om jeg var bedre end Iron Man. Haha, ha, Iron Man. Haha, ha, Iron Man. Jeg overlever, det gør Iron Man ikke. Haha, ha, ha. Så er det... Han er lige gået i skole. Ja. Jeg kan se... Ja, nu går vi hurtigt til. Vi er snart færdige. Og han har slået med nogle Bjørnes venner. Han slået med Bjørn. Jeg drikker lige noget vand. Så er vi klar til at snakke igen. Sådan der. Nu skal du høre, Bjørnen. I morgen, der går du ind i en dyb skov. Og du leder og leder og leder. Til sidst, så falder du ned i et hul. Men heldigvis nede i hullet, der er 10 liter honning. Så spiser du alle sammen, og så får du superkræfter, og så hopper du op igen. Ja, okay, det glæder jeg mig til. Tak skal du have, Gurli Gris. Det var fantastisk, at du kunne forudse fremtiden. Sådan. Så tror jeg, vi når ikke mere i dag, vel, Jake? Vi leger bare. Ja, vi leger. Vi ses. Hej hej. Hej hej.